Kigger vi på de her go-karter her, så kommer de fra ikke mindre end fabrikken i Italien, OTK, som jo er selv samme fabrik, som en hel del Formel 1-verdensmestre har kørt ved, og som jeg selv kørte ved tilbage i 90'erne. Selve opbygningen på de her udlejnings-go-karter er helt anderledes end noget, jeg har set før. Her der går man altså op i køreegenskaberne, og især den her 40 mm bagaksel har gjort, at go-karten er langt mere stabil, især i indbremsningerne, men også måden, at chassiset kan flexe på. Her går man op i køreteknik og evnerne ude på asfalten i forhold til et stopur, og ikke kun holdbarhed, der bare skal ligge og køre i timevis. Det er tydeligt at se, at OTK de har forsøgt at lave en go-kart, der minder så meget som muligt om en rigtig racer-go-kart, og ikke en decideret udlejnings-go-kart. Ellers den resterende del af go-karten er fuldstændig som vi kender den. Det er stadigvæk den tunede 13 hestes motor, og så har vi vægtudligningskassen her, som kan udligne op til 30 kg, så Bamsefar han også har en chance mod eventuelt barnebarnet, hvis I skal ud og køre. Der er også en laptimer på rattet her, som udstyrer dig med omgangstid og hvilken position du ligger i løbet. For at sætte en hurtig omgangstid, så er du nødt til at sidde rigtig godt, og det kan man også i de nye go-karter. Faktisk sidde rigtig godt, selvom du er 2,10 meter. Sædet kan rykkes frem og tilbage, og det samme kan pedalerne. Og som sædvanligt, så er sikkerheden også helt i top. Kigger vi på de nye go-karter her, så har de altså også fået en helt ny udviklet deformationszone og krypfanger, som går hele vejen rundt om go-karten.